solen sender varmestråler langt ud i rummet og ned på forskellige planeter, blandt andet Jorden. Solstrålerne kommer ned på Jorden, og uden dem vil vi ikke kunne overleve. Jorden sender infrarøde stråler videre ud i rummet. Under vores atmosfære er der et lag af drivhusgas lavet af forskellige gasser, blandt andet metan og ozon, og ca. 60% er CO2 fra menneskene. De fleste af de her stråler kan ikke komme igennem på grund af det her tykke lag af drivhusgasser, så de flyver i jordens atmosfære og opvarmer planeten. Drivhusgasserne er lavet af mange forskellige former for gas, blandt andet CO2. CO2 kommer fra alt det fossile brændstof, vi brænder af, der skaber varme, elektricitet og transport. Bilerne udgør hele 60% af menneskenes samlede CO2-udslip. Careful, do you look at? Sometimes I can't see things the way you see them. But this is our home. I said, oh, it's getting hot in here. Must be something in the atmosphere. Oh, we could be laughing about it, making the most of the true British climate. Her er der en gletscher for 70 år siden. Her er den samme i dag. Her ser jeg Kilimanjaro 30 år siden. Og det samme billede i dag.